Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan omskrive et udtryk, der involverer tangens og sinus minus første, som vi har fat i her, eller sådan helt generelt nogle andre trigonometriske funktioner, hvor de typisk sidder sammen med en almindelig trigonometrisk funktion og så en invers trigonometrisk funktion. Og tricket, man skal bruge for at kunne håndtere det her, det er at tegne en trekant. Og den trekant, man skal tegne, der skal man prøve at se på udtrykket og se, om man kan lave en trekant, hvor en af størrelserne indgår. For eksempel sinus i minus første, det skal være x. Så vi skal være i stand til at tegne en trekant, hvor vi kan finde sinus i minus første henne. Så hvis vi lige prøver at tegne en eller anden trekant op her. Så hvis vi prøver at se på, hvad sinus i minus første egentlig betyder. Sinus i minus første, der får vi en vinkel ud, så der kan vi har vi et eller andet med theta lige med sinus i minus første til x, og det kan vi også skrive om som, at vi har sinus til en eller anden vinkel, skal være lige med x. Fordi så anvender vi sinus på begge sider, så får vi udtrykket her. Så spørgsmålet er, om vi kan tegne en trekant, hvor vi kan finde sinus til theta ind i trekanten. Og hvis vi nu har en trekant, hvor hypotenusen har en længde på 1, fordi vi er inde i enhedscirklen, sinus, det er højden af den her, så den kan vi kalde x, altså sinus til vinklen kan vi kalde x, og så må vores vinkel theta, den må ligge herovre. Så ved hjælp af Pythagoras, så kan vi regne ud, jamen, hvor lang må den resterende side være i trekanten, fordi vi har længden af hypotenusen, vi har længden af den ene katete, så kan vi beregne længden af den anden. Og Pythagoras siger, at vi har en i anden plus en i anden skal være lige med den ene side i anden plus den anden side i anden. Lad os så bare kalde den for y. Hvis vi så skal isolere, jamen, hvad bliver y her, så flytter vi x i anden over på den anden side, så har vi y i anden lige med 1 minus x i anden, og så en kvadratrod for at slippe af med i anden. Så har vi, at sidelængden på den her over må være 1 minus x i anden, og tage kvadratrod under det. Så langt så godt. Det næste vi så kan gøre, det er, at vi så kan se, jamen fint nok, tangens er hvad? Jamen den her størrelse kunne vi også kalde for theta. Det vil sige, kan vi finde et udtryk for tangens til theta i den her trekant, så har vi faktisk forsimplet vores udtryk. Og tangens, det er forholdet mellem den modstående side i forhold til den hosliggende. Det vil sige, at vi kan få lige slettet herop. Så der får jeg den rigtige kulør på. Det vil sige, at tangens til sinus i minus første til x, det kan vi også skrive som x delt med, så en kvadratrod af 1 minus x i anden. Så langt så godt. Og det er sådan en sammenhæng, der kan være lidt svær at forholde sig til. Så lad os lige se, om vi kan få testet det i MATLAB og se, om det overhovedet giver mening. Så jeg skal lige have hoppet over i MATLAB her. Kom jeg nu. Og så de to udtryk, vi skal have sammenlignet. Det er vores function handle 1, som var tangens til invers sinus a sin til x. Det var den ene, og den anden fnc 2. Der skulle være x delt med, og så havde vi kvadratroden square root af 1 minus og så x punktvis i anden. Og så bliver det jo spændende at se, jamen hvad giver det her. Og der skal vi huske, at arcosinus, det er kun defineret for værdier fra minus 1 til 1. Så vores x-værdier, det bliver så len space fra minus 1 til 1. Og så må vi se, jamen, hvad kommer det egentlig ud af det her, når vi plotter det. Så vi laver en figur.
og så siger vi plot x, fnc 1 af x. Det giver os så vores oprindelige udtryk. Og så siger vi hold on, og så siger vi plot x af fnc 2, og så x. Og det vil jeg så gerne lige have markeret, så man kan se, hvad det ene og det andet er. Så det bliver sat op med små cirkler. Og hvis vores beregning her holder stik, så skulle de meget gerne ligge oven i hinanden. Okay, vi får en figur her, der ser lidt uheldig ud, men jeg lægger også mærke til, at vi har noget med en y-akse, der bliver eskaleret med 10 i 16. Så enten så skal vi til at zoome gevaldigt ud. Jeg tror lige, at gøre det på en anden måde med at skrive y-lim. At vi går fra minus 10 til 10. Og så kan vi faktisk se, at de her to udtryk, vi har fat i, de følger hinanden på smukkeste vis. Hver eneste gang, jeg har beregnet funktionen med den ene udtryk og med den anden, jamen, så får jeg præcis det samme. Så det understøtter bare, at vi har lavet den rigtige omskrivning ved hjælp af de her trekantsbetragtninger. Så det synes jeg er lidt fascinerende, at man kan tage et så egentlig kompliceret udtryk, som man har fat i der med tangens til sinus i minus første til x, se på en trekant og så få skrevet op til noget, der er væsentligt lettere at forholde os til. Og det er noget, vi får glæde af, når vi skal til at finde stamfunktioner til inverse sinus, inverse tangens osv. Men mere om det senere.